os, som var ansat, vi havde en lidt lille fordel ved det, fordi vi kunne stå i køkkenet og kigge op på toiletterne. Så man kunne stå og se, hvem det var, der stod og hyggede sig på toiletterne. Så jo, kunne man jo sådan lige komme med en lille spydig bemærkning, når man så folk bagefter. En ting var i hvert fald sikkert. Havde du foretaget dig noget ude på toilettet? Du havde kun lige fået trukket bukserne op, før de vidste ned i den lille bar. Det var grænseoverskridende for mig i starten virkelig at komme derinde. Og så opleve seksualitet mellem to mænd, altså, eller flere for den tids skyld, og deres total åbenhed i seksualitet. Ikke? Altså, de bollede til højre og venstre. Ikke? Det var bare sådan, jamen sex, det var bare wow. Ikke? Jeg tænkte jo ikke over konsekvensen i mit liv. Jeg levede det jo bare. Altså, der står en mand, der synes, jeg er sød og dejlig. Jubi, hej. Og så var det hjem med ham, og... Nå ja, så kunne det godt være, man fik fladlus eller noget andet. Nå ja, men herregud, det var der ned på apoteket, så lige få sådan et eller andet at børste, skrave, kramme, et eller andet noget med, og sådan noget lignende, og så var det overstået. Men Madame Arthur var, hvor mærkeligt det endte videre, ikke noget scorested. Også fordi, at der var jo mange såkaldte normale mennesker, så mange, at det var blandet. Og selvfølgelig var der nogen, der scorede, men det gør man også på en tur på gaden, ikke? Men så blev det pludselig lavet om til, at det skulle have været byens bedste bordel, og det var det ikke. Det havde slet ikke noget med det at gøre. Det havde slet ikke noget at gøre med det, men det blev det lavet om til. Jeg tror, hvis jeg havde måske været mere promiskuøs og kastet mig ud i det og kastet mig i grams, så sad jeg nok ikke her i dag. Jeg tænkte ikke over konsekvenserne. Jeg tænkte ikke over, hvad det var, jeg foretog mig. Altså, min fremtidsvision dengang, den gik 12 minutter frem. Det var det længste, jeg tænkte frem. Det var 12 minutter. 14, hvis vi virkelig skal trække det langt ud. Længere tænkte jeg ikke. Det der med sådan at spekulere over, at nu foretager jeg et valg, det kan få indvirkning på noget, jeg gør senere hen i livet. Så langt tænkte jeg overhovedet slet ikke. Det var bare fest og farver, og derudaf at have det skægt. Ej, prøv at se. Der er han jo. Paul Hawkins. Paul Hawkins var den største stjerne af dem alle, og når han optrådte, så følte jeg det, som om alt forvandlede sig til Broadway. Look at me. Look at me. Paul Hawkins var et helt kapitel for sig selv i Madame Arthurs historie. Bedst af dansker Paul Hawkins. 100% den bedste var. Paul var jo midtpunktet, når Paul var hjemme i Danmark. Han var jo meget i Tyskland og sådan noget, ude omkring i verden og optræde. Så han var jo som regel altid på en Madame Arthur i december måned. Og trak fuld hus. Han var så indlevende, så man sad jo virkelig og blev totalt grebet af det. Og levede sig helt ind i ham. Han var så dygtig en artist og fantastiske kostymer og sådan nogle ting. Og han gav sig 100%. Han kunne simpelthen danse, han kunne simpelthen lave pirouetter og dreje rundt. Altså, jeg tror, jeg talte 27, tog han en dag. Vum, vum, og blev bare ved. Og folk stod op med stående ovationer, når han var færdig med at lave show. Når jeg stod og lavede øde mig på et nummer, så kunne han komme over og sige, Johnny, ej, prøv at se, hvis du nu i stedet for at gøre så gør sådan, nå, okay, og sådan noget. Altså, han var der, han var god til at lære fra os. Han var en god rollemodel for os alle sammen, fordi han var også meget en mand og drag. Altså, han var aldrig i kvindeklubet, medmindre han skulle lave show. Og Paul, han kunne den der balancegang med privat og lignende en mand. Han har været Danmarksmester i gymnastik, ikke? Jo, han var også, hvad skal jeg sige, han var professionel. Ja, ikke? Han var fabelagtig dygtig. Altså, han havde det der nummer, hvor han
demaskeret sig, altså sminket